Hvad så YouTube, og velkommen til en meget, meget kort video, tror jeg i hvert fald. Men jeg vil bare lige hurtigt sige, at øh, jeg skal til NL, ikke NL, jeg skal til SN Party. Øh, De samme arrangører som øh, NL, øh, det vil sige en Nordsjælland øh, netparty, og det her det er så altså en netparty. Det vil sige, at øh, den her gang så er det i Næstved, og øh, det bliver holdt den, øh, den 25. til den 27. november, det vil sige slutningen af den måned her. Så er der er ikke super lang tid tilbage, og der er solgt lige nu 142 billetter ud af 350. Så hvis du skal nå at komme med, så skynd dig ind og køb, så kan det være, at vi mødes i hvert fald, fordi jeg skal med. Og min kæreste tager også med, fordi hun har ikke været til land før, så det skal, der tænker jeg, at det var et godt sted at, ligesom at prøve det af. Det er ikke for stort netparty, og så er det også nyt, så det, det skal nok blive sjovt. Uh, der er i hvert fald diverse konkurrencer, som uh, CSGO, Minecraft, Rocket League, Hearthstone og alt det der standard Cocker og sådan noget der, som normalt plejer at være til at Jeg glæder mig i hvert fald til, at jeg skal med, og øhm, håber virkelig også, at jeg ser jer i hvert fald. Jeg laver, regner måske med at lave en vlog derfra, for ligesom at vise lidt, men øh, det bliver nok ikke super meget, det får vi at se. Men øh, der er et link hernede i beskrivelsen, til du kan komme ind og bestille billet og tjekke det hjemmeside ud, og så øhm, håber jeg at vi ses. Tak fordi du med, vi ses til øh, SN Party. Adios!